High five. Ja, men det er så smukt. Okay. Det er bare lige et spørgsmål. Så du må få lov til at lukke til mine fingre. Til hvad? Du må få lov til at lukke til mine fingre, hvis du må spørge nogle spørgsmål. Jeg tror slet ikke, du må være hårdt med masker inde i butikken. Det er regler for i butikken. Så er det bare totalt brænder. Grandrider. Nå, går I selv, eller skal jeg ringe efter? Men må vi godt stille nogle spørgsmål alligevel? Nu må du godt. Okay. Ser du meget reality-tv? Nej, det er ikke. Så har du ikke set Signe med Stepdans på TV2 Løg? Har du ikke set Signe med Stepdans på TV2 Løg? Jeg har en, der har været med. Jeg har været med. Jamen, det er jo helt jeg har jo den her. Det er mig, der jeg går ind i Signe med Stepdans. Sådan der. Sådan der. Det var hvor vi danser Stepsen. Ja. Ja. Det er ikke sådan ud. Hun stikker af. Det kommer på med. Må vi komme med? Yes! Hej. Må vi stille nogle spørgsmål? Så det der er faktisk... Hey!